Jakob, det var den første sejr i sæsonen. Er du tilfreds med præstationen? Tilfreds med resultatet, tilfreds med indsatsen, alle kæmpet. Jeg er tilfreds med dele af præstationen, og så er der andre ting i præstationen, jeg er mindre tilfreds med. Det var lidt for svingende i dag fra vores side, både offensivt og defensivt. Ja, de blev vel lukket ind sådan lidt unødvendigt. Hvad var din oplevelse sådan af den del af det? Jamen, det er jo enig med dig, Ivo. Altså, vi bliver lidt groggy efter deres 3-2-mål, men det kan jo ske jo. Men vi synes, det er en situation, hvis vi kan og skal løse bedre. Og i resten af halvlejen, der synes jeg måske, vi er lidt for nemme og hvad kan man sige, for ud af mental balance. Vi bliver lidt usikre, hvilket kan ske, når man får en hurtig reducering imod. Men jeg synes trods alt, så vi finder nogle perioder, hvor vi får sat nogle lange angreb og får heldigvis også scoret. Men anden halvleg er for ujævn fra vores side. Så jeg havde egentlig hellere vundet 3-1 på baggrund af første halvleg, og så anden halvleg var blevet lidt mere stabil fra vores side. Du har fået en ny angriber, som scorer mål igen og giver i hvert fald noget nyt til vores spil. Hvor meget kan vi tillade os at forvente af ham? Nej, jeg tror, vi skal forvente det. Han har leveret boksen for os indtil videre. 2 mål og har også et flot hovedstød i dag. Der er 2 flotte hovedstød i dag, som med lidt held så laver han jo 2 eller 3 mål. 2 mål, 2 kampe. Det er rigtig, rigtig godt. Det er vi meget tilfreds med. Så skal han blive lidt mere afklaret i vores den måde at presse på. Og han skal blive endnu mere boldfast, når vi rammer ham. Både som targetman, men også de gange, hvor vi gerne vil kombinere lidt i mellemrummet, så skal han være bedre til at spille med. Det arbejder vi på, og han giver den kæmpe skalle på træningsbanen hver dag. Og så fik vi slettet den 0 mod Kolding. Betyder det noget? Ja, det betyder alt. Og jeg ved godt, at det ikke var... Jeg synes, vores topniveau i dag, det er fantastisk. Vi laver 4 mål igen, igen, igen. Og det er rigtig, rigtig flot. Men det her for mig den mest ujævne Kolding-kamp af de sidste 4. Vi spillede en rigtig dårlig halvleg mod Kolding. Dårlig første halvleg, lige før vi tog på sommerferie. Men 5 ud af de 6 halvleg, vi har spillet mod mest forrige sæson, der har vi været klart det bedste hold. Og skabt et hav af chancer. Men jeg tror, folk havde kastet op, hvis jeg skulle stå og forklare det igen i dag. Og så havde vi stået med et nederlag. Så jeg gider egentlig ikke det der med held og uheld i dag, og hvem var det bedste hold. Vi vandt, færdig arbejde. Og det var det, der var vigtigt. Men derfor er vi selvfølgelig kritiske på os selv, og det skal vi også være i forhold til, der er en kamp allerede på lørdag, som vi også skal have 3 point i. Men vi er vanvittigt glade for at ligge godt for land på hjemmebane. Men man kan jo godt score 4 mål, og så undgår de andre, de laver 2, og det må vi arbejde på.